Vi er i dag på besøg her hos Hubert van Dorf ude i det vestjyske. Og Hubert, du begyndte at fodre med Bovaer her for omkring den 1. oktober, ikke også? Ja. Og det vil du gerne fortælle en lille smule om. Jamen det er rigtigt. Vi har startet op med foder Bovaer, som det er ligesom lovpligtigt fra start af oktober og kan nå de 80 dage i år. Jeg har fodret med, som jeg sagde, fra starten af oktober, og på dags dato, så er jeg bare trukket mig tilbage og holdt med at fodre. Jeg kan sige, at vi havde noget dyr, de blev syge. Det står for eksempel lige her, en ko, hun var midt i laktation, som står med mere som 40 grader i feber, 41,5 grader feber i sidste uge. Jeg havde tre af de tilfælde. Så vi var hurtige med at reagere og behandle med noget penicillin, så vi kunne undgå, hun blev mere syg af det. Så har vi haft 2 tilfælde, siden vi startede, som det fik rigtig stor mavekrampe. De blev simpelthen bare pustet op i vommen. Vi har haft dyrlyd søndag aften og behandlet den ko, men den ko kunne vi desværre ikke redde. Hun dør næste dag. Så kan jeg sige, at vores køer, de yder ikke det, de skal. Jeg synes, at køer, de reagerer også, hvis det går igennem flokken, ligesom lidt mere sløv i det. Ligesom, hvis man kigger på nogle dyr, så står de ligesom og, jeg har det skidt. Så ja, med de ting, så kan jeg simpelthen ikke bare finde mig i og være landmand og elske dyr og prøve at gøre det så godt, som jeg overhovedet kan, dyrevelfærdsmæssigt osv. Og så proppe noget i en ko, som der skader deres biologiske proces. Vi sidder bare og forstyrrer hele vommen med det her Bovaer. Vi prøver, de skal ønske mindre metan, men derimod så producerer mere lattergas. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvis vi kigger på effekten af det her, så bliver metanudledningen for vores side af noget med 0,0000 eller andet mindre. Jeg synes, der skulle være andre ting, vi kan gøre, så vi kunne minimere vores metanudledning, hvis det er problemet. Personligt tror jeg ikke på, at vi har en problem. Jeg synes, der er nogle andre ting, at de er mere skadelige som landbrug. Det savner jeg med, som jeg også udtalte mig om før. Vi har så mange organisationer her hjemme i Danmark, som skulle kæmpe for vores sag. Og så har jeg det personligt ikke den følelse, vi får noget opbakning. Tværtimod. Vi bliver simpelthen ringet op af Landbrugsforeningen næste uge og brugt hustru og søgt tilskud til Bovaer, som selv foderrådgiver, de siger, de kan sige nogle problemer. En del problem i dag. Er det simpelthen, fordi de skal have nogle kroner og øre ind? Jeg kan også høre noget foderstof, eller foderkonsulenter, rådgiver og dyrlæger rundt omkring. Det de kan tydeligt se her siden start af oktober, som jeg vil synes omkring 95-96% af landmænd, der starter op med Bovaer, de har mere problem i dag. Jeg snakker med nogle kollegaer angående det problem, og jeg hører flere og flere, de sidder lige på pause, fordi de kan ikke selv se det her. Står op om morgenen og ved ikke, hvordan det vil se ud. Hvad er det for problemer, vi har i dag? Jeg hører folk, de har mere ørebetændelse. Jeg hører folk, de har kørt med tykke hæse, tykke ben. Jeg har hørt nogle folk, der kører, de ikke kan rejse længere, så de kræver noget behandling til at få dem op igen, op og stå på ben igen. Og som sagt, så havde du selv en, der er død af det jo. Ja. Jamen, det er korrekt. Så der er rigtig mange landmænd, de har ligesom sat på en pause nu her. Så jeg håber, for guds skyld, vi kan stoppe det her fuldstændig åndssvagt noget.
Og der vil jeg gerne lige stille et spørgsmål, Hubert. Du kan få tilskud til at bruge det her Bovaer. Men når nu der er en ko, der for eksempel er død af det, får du tilskud til, at du mangler en ko lige pludselig? Jamen, jeg afventer svar. Jeg har snakket med Sækes i dag, og diskuteret det her voldsomt, og de var meget interesserede at høre om min oplevelse. Indtil jeg spurgte, hvor kan vi sende erstatningskrav hen til det her? Og så blev der meget stille i telefonen. Jeg siger, men prøv at høre, vi taber på det her. Vi kigger på en ko, der dør i dag, der er bare en tab i mellem 10 og 15.000 i dag. Det er ikke små penge. Det er kun, hvad det vil koste til slagt, jo ikke? Ja, det er korrekt. Plus, at du mangler et produktionsenhed. Jo. Ja. Ja. Og til mit velkomne, så har jeg faktisk, vi har en besætning på 600 dyr, og jeg har rigtig mange goldkøer pt. Så det vil sige, at jeg får rigtig mange kaldninger ind nu her. De kommende, jeg skulle have 100 kaldninger her de kommende måneder. Så jeg kan godt sige, hvis jeg allerede begynder, og jeg kan sige nu, at jeg har en ydelsefald, og hvis jeg ikke får min køer op i produktionen, så vil det så påvirke min økonomi i resten af den kos laktation. Der bliver mange penge. Som cirka et års tid ind til næste gang. Ja, fordi der ikke har været sådan, hvis en ko først har tabt noget produktion, noget ydelse, så kommer den ikke tilbage igen. Og der vi arbejder for, vi er landmænd, vi er kobønder, fordi vi kan lide vores dyr. Vi vil prøve at gøre så godt som muligt for dem. Vi blev kontrolleret af Fødevarestyrelsen. Jeg har lige haft besøg, og alt det var rigtigt, indtil jeg spurgte hende, hvad synes du om Bovaer? Fordi nu kommer du og tjekker min dyrevelfærd, og det var sådan, det skulle være. Og så står vi her og puder noget, jeg tillader mig at sige, det er gift i vores dyr, så de får mavepine af det, og noget konsekvente på det, ikke? Hvad siger du til det? Det kunne hun ikke svare på. Så jeg synes, det er helt inde i ham. Og så, i bund og grund, så mener du ikke, du opfylder lovens krav om at behandle dine dyr ordentligt? Nemlig korrekt, ja. Og så synes jeg også, der hvorfor igen, vi skal være fremmeland. For vi er det eneste land i hele Europa, der bliver pålagt det her på hver. Så jeg kan ikke sige mig selv, hvorfor jeg skal være prøvekanin. Det forstår jeg udmærket godt. Tusind tak for det her, Hubert.